Der var engang, ude på landet var der en gammel gård, der boede en gammel herremand sammen med sine 2 sønner. Hans 2 sønner ville frie til prinsessen, som ville gifte sig med den, hun synes mest om. Den første kunne hele den latinske leksikon både forfra og bagfra. Denne broder var fin og kunne sit, og han var høflig. De begge 2 råbte, jeg vil kysse prinsessen. De fik begge en dejlig hest, og så begav de sig hen til slottet. Men i det de rider ud af gården, møder de Klods-Hans, deres 3. bror. Han spurgte, hvor skal jeg hen, sidder jeg i så fint tøj? Så forklarede de 2 brødre ham om, at prinsessen ville gifte sig med den, hun synes mest om. Hilden, råbte Klods-Hans, så må jeg dermed. Så red de 2 brødre. Far, jeg må få mig en hest. Faren gav ham i stedet en æsel. Halleluja, her kommer jeg. Se, hvad jeg har fundet. Klods-Hans tog en død krage frem. Adresse, råbte brødrene. Så red de væk fra Klods-Hans. Så lidt senere kom han med en gammel træsko. Så lidt senere var der pluder i træskoen, og det ville han give til prinsessen. Da de kom hen til slottet, var der en kæmpe kø. De 2 brødre begyndte at øve sin tale, men inden de vidste af det, var de inde i salen, hvor de skulle overbevise prinsessen, hvorfor det lige skulle være en af de 2 brødre, hun skulle gifte sig med. Bagefter de 2 brødre kom Klods-Hans med sine sager. Prinsessen blev straks interesseret, da hun så alt det pluder Klods-Hans havde i sin gamle træsko. Han spurgte, er der en ledegrill, man kan bruge til at grille en død krage? Ja, men vi har desværre intet smørelse til den udtørrede krage, svarede prinsessen. Og vi har ingen til at passe kraven, imens den griller, så svarede Klods-Hans. Det skal jeg nok gøre, og jeg har også noget pluder, som vi kan bruge til smørelse. Så råbte prinsessen, jeg har fundet min mand. Og så levede de til deres lykkes ende med 2 børn.